synes, vi kommer til det ind i det spil, som vi skal, når vi spiller bedst, og det er med engagement og tempo og vildskab. Og det var sådan ligesom vores mål til at komme ind og få sejren på vores side. Så, men vi har haft nogle gode dage her på Færøerne og blevet taget godt imod både af dem her fra klubben og området, men også fra forbundet. Og jeg synes, vi har fået trænet godt og fået oplevet landet. Det er mange år siden, at jeg har aldrig været der. Nogle af de gamle har prøvet det før og har husket tilbage med glæde fra den gang, vi har været der sidst. Så vi håber selvfølgelig, at vi måske kan ses noget mere til hinanden. Både på Grønland, men forhåbentlig også heroppe, så vi kan få nogle af de her kampe, der ligger lige til højrebenet. Er det en fordel for jer at møde et hold, der er sådan nogenlunde i det samme styrke, som I selv er? Vi spiller jo mod mange forskellige modstandere, når vi spiller i vores i PAN-AM, altså vores forbund. Og der møder vi både gode og dårlige modstandere. Det jeg synes, eller det vi fornemmer i hvert fald herfra, det er det der med, at vi møder et land, der har lidt samme oplevelser i forhold til det der med at bygge noget håndbold op, i forhold til lave befolkningstal og kommer sådan meget underdogs og skal vise, hvad man kan som en lille nation. Og det ved jeg i hvert fald, at de grønlænder, der er med mig, de snakker meget om, at det synes man, der er lidt ekstra i det, fordi det er sådan lidt ens. Vi møder jo aldrig nogen, der har så lidt håndboldspillere, som man har på Grønland eller her på Færøerne. Så det er jo lidt specielt, og jeg synes jo, at vi kan være stolte af både i Grønland, vi er i hvert fald stolte af dem, det tror jeg også, man skal være her på Færøerne, at man kan levere en så stor og så højt niveau, som der bliver spillet på som kamp som i dag. Cornelsen, kjapt urslutte, hugsa den ikke med det. Ja, vi vil gerne vinne Disney der. Selv om det er eisen vi har tidligere nogle spillere vi som ikke har vært vi i truppen og vare. Så det var eisen jeg synes at træning ut. Jeg vil gerne vinne Disney hvis vi klarer det. Særlig forhold var flere blottar. Hva er særlig hva kan du særlig ta på slutten? Jeg hadde at omstillingsspillet gikk vel, tar vi fikk tredje botten for å kjøtt frem etter. Det gikk vel, og så legger av avtalen med 30 år klarer vi vel å få mål på. Urslutet, kjøpte overst av det, et eller annet? Nei, jeg tar ikke der hvordan fredag var, og så halte jeg at jeg kunne være på vei, men jeg halte at vi gjør alt for noen personlige feil i Søtlandvei. Så jeg halte at hvis vi ikke gjør det, så var det tattere enn det ble. Hvad er udskiftningen til Søtlandvei, så at du prøver nogle praktiske ting af det, var det godt så? Vi vil gerne gjøre de spillerne, som ikke har spillet når jeg spillet, og som vi ganske så var det alltid som var lykke hæft med der i det, så vi det skiftet om at så tar det stå og så får samma lite bein och så det kommer sen till att knäs i maskinen så 15 minuter också. Jag kan inte säga att kanske samma det kör vidare. Skottet han blev borste. Han var faktiskt enaste som där skickar skyttligt jag ut från det. Jag finner som blir vi kvart här högt nivå han rakte inte ordentligt där. Det är skjuttarna så. Og heller ikke at Marsk som vi vil få inn i de første kampene lagt i dag. Så hva ser du under i Disney? Ja, så förra halvåret hade vi kunnat lagt det. Så spelade det rymliga väl och få kontroll också, så det är kanske bäst till. Men så sådana halvåret tar det första tar välja nyttla och så man avlagar tog för att anka kontra och ta starten är all upp i heller inte något gott och att så man får ta ner kontra så. Det är alla rymligt men sådana halvåret var annars så. Jag har ju bland spelare som har lyssnat det är så för det är också lätt att det går. Det är för en sorts det. Ja, det blir alltid för när gång mot rönen. Falt för ut på det så nu. Och var sen långt fram och till dagen ganska sjö alltså. Jag måste säga att det är så där. Rasmus, var det en hård kamp? Ja, I har jo hårdt vejr på Færøerne, og vi fik lidt af det hårde vejr til at starte med.
Jeg synes, færingerne de spiller rigtig godt, og jeg vil sige tak for kampen til de to færinger her. Men da vi så lige fik stabiliseret vores forsvar, så tror jeg, at vores rutine, hvis man kan sige det sådan, den kommer måske lidt også til gode. Vi spiller lidt hårdere i forsvaret, og vi får kyst deres mindre bagspillere. Jeg tror, hvis det havde galt 2 point af jeres EM-kvalifikation, så havde I måske også kunne spille lidt hårdere. Så jeg siger tak for gæstfriheden. Men jeg synes, det var en god kamp, også især for os. Der er flere aspekter i det. Både det sportslige, hvor vi har fået meget ud af det, men også det, at vi hjemme i Grønland kan vise, når de får båndet op og ser det i fjernsynet. Selvom man kommer fra små steder, små byer, bygder, som nogle af vores spillere gør, så kan man godt komme på landshold og være med til sådan nogle store oplevelser, som vi har her med vores 2 lande. Så det synes jeg, det har været rigtig godt. Er det her en del af udviklingen af Grønlands håndbold? Ja, det har været undervejs nogle år nu. Vi har brugt de sidste 3-4 år fra ud af det hold, vi har med i dag, der er der kun 3, der ikke kan spille 21. Det har været sådan undervejs igen mange år, hvor vi ligesom har startet med at få dem til at træne godt og få dem til at lære, og hvad det vil sige at være professionelle håndboldspillere, variere og prioritere sit håndbold som nummer 1. Så vi er jo et skridt på vej med et ungt hold. Så de unge er jo selvfølgelig undervejs, men det er jo rigtig vigtigt, at vi har de der gamle rutinerede spillere, som kan være med til lige at holde lidt fast i dem og lige at kan komme med lidt rutine. Det er ikke de hurtigste oppe i banen, men det er dem, der holder igen, når tiden er. Så det er jo vigtigt for os i forhold til vores fremtids muligheder, at vi får de her kampe. Og det her, det er jo meget, meget mere vigtigt, eller ja, der er meget mere sportslig værdi i det, end at spille en træningskamp hjemme i Danmark mod et ligahold. Yes. Jakob, hvorfor venter I så lang tid med at trække lidt frem? I har gjort det i første halvleg jo. Nej, vi havde store problemer. Vi havde store problemer med første halvleg, det må vi sige. Vi var langt fra tilfreds. Vi vidste godt, at vi spillede under vores mål i første halvleg. Så vi havde jo lidt at snakke om i halvlegen. Og jeg synes, vi gør det rigtigt ved at gå frem med den 5-1. Jeg synes, vi får dækket af for det, de var gode til. Vi ved godt, at det var hårdt arbejde, men det var, jeg synes, vi stille og roligt over os ind på det og bliver ved med at tro på det koncept, vi har sat i gang. Det er ikke noget, vi sådan har gået og trænet i, så det var sådan, vi lavede mange fejl til at starte på i første halvleg, og så synes jeg, at vi havde en fornemmelse af, når vi fik justeret det ind, og så kom det. Og det viste også, at det holdt stik. Det vil sige, fordi I var så få, som I faktisk var, det her ikke den store betydning? Nej, det synes jeg, altså man kan altid sige, at havde man tabt kampen, så kunne man sige, at vi har også 20 derhjemme, men jeg synes egentlig, at dem vi havde med, at de gjorde det godt, og jeg synes, at vi har altid været vant til at have skader og sådan ting, så for os er det vigtigt at prioritere og kigge på det, vi kan gøre noget ved, de spillere, vi har med, og der synes jeg, at selv de 2 debutanter, der var med i dag på 16 og 17-18 år, de leverer en rigtig god indsats, specielt i forsvaret. Så man kan sagtens have ønsket sig nogle af de spillere med, det ved jeg, det kunne færre også have ønsket sig, men jeg synes dem, der var med, de slog til alle sammen. Så det var ikke fremhæve nogen frem for andre? Ej, det synes jeg, det er svært. Jeg synes, det er svært, fordi det er... Vi spiller kollektivt, vi kan ikke leve med, at der er 1 eller 2 spillere, der skal trække læsset. Vi bliver nødt til at have selv en 16-årig højrefløj til at gå ind og præstere. Og det synes jeg, han gør i dag, og det er blandt andet, at folk de bakker ham op på holdet. Så det er ikke nok at komme med sine egne idéer og tro på, at man skal det. Når man kun er 16 år, så har man brug for, at der er nogen, der står sammen om det, også når man brænder og ligger ned, at der er nogen, der siger, kom igen. Så jeg synes, det er den måde, vi skal spille på, og jeg synes, det er det, vi gør i dag. Rasmus, det var landskamp nummer 87. Grønland har ikke spillet flere end de 87. Hvad er målet? Ja, det er jo selvfølgelig at så holde niveauet, som er, og det må jeg sige, det er også svært nok. Der er jo ikke nogen, når jeg sidder her i dag, så kan jeg være glad for, at jeg træner trods alt de der 5-6 gange om ugen. Og hvis jeg ikke gjorde det, så kunne jeg heller ikke være med. Og det, der gør det sjovt, det er jo, at vi har de unge på holdet, som er villige til at yde, og vi har efterhånden fået opbygget den kultur på holdet, at vi står sammen som en gruppe, og som Jakob også siger, at det er kollektivt, at vi kan ikke det der med, at en spiller, han skal lave 11 mål, uden at jeg lige ved, hvordan målscoren er. Det största aspekten är att Grönlandingar har Sverige spelare med de som ligger i ligan. Börjar de spela till Norge? Ja, jeg har sælger den ene i otroliga roll. Så
testas det. Men aldrig att tekniska nivå är allt det är gott så att så har vi just ett gott arbete som man säger om. Det mest är att det var det fire anchor i första avsnittet där efter avsnittet. Ja. Det är mellan när det skriar och så vill vi pröva omkring nutjan. Josef Peres så inte vill vi och kommer i förra år och i EM-kampen men han vill så släppa så inte där. Man får bara växla för kampen så det går växla. Ja, det var det. Det är nog också kunde vi just alltså. Jag vet inte kanske så jag akkurat som kanske skulle bruka Sverige. Till där listan så vidare från det. Hvis det ikke er Lars Borgar, så vil jeg takke for det at vi vil være med. Tak for det. Ja, det er godt.